Velkommen her til vores gård Inge. Der er sat et solskil i jorden, og det betyder, at endnu en familie flytter ind herude. Der er flere og flere, som begynder at bygge nogle, synes jeg, rigtig, rigtig fede hus, og området tager virkelig form. Og jeg har faktisk en rigtig god nyhed, fordi det er faktisk nu muligt at få en grund for 995.000 kroner. Så går du med byggetanker, og kunne du godt tænke dig at bo tæt på Hammer Bakker i en dejlig by som Boskov, så håber jeg på at høre fra dig. Vi ses.